Så det lige pludselig at være i centrum, fordi man er syg, det er en uvandt fornemmelse for mig. Altså det at sidde herovre på den her side af kameraet, det er meget mærkeligt for mig. Men altså i og med, at jeg har en ALS-diagnose, som nok er den værste diagnose, man kan få, så er jeg også glad for at få lov til at fortælle historien. Og derfor er det så også meget mærkeligt for mig nu at sidde på den anden side af kameraet, hvor jeg ligesom skal forklare noget om mig selv, som er så dybt personligt som noget, der handler om liv og død. For det var det, vi godt kunne lide at fortælle om i de reportageprogrammer. Det var, når der var noget på spil. Jo mere der var på spil, jo bedre. Og hvis de har fældet en lille tårer, så var det altså også rigtig godt tv. Og det var forfærdeligt kynisk at se sådan på det. Men sådan var det bare. Altså som tv-mand har jeg jo tidligere produceret en tv-dokumentar om en ung fyr, der hed Lasse, og hans kone Ina. Han døde jo i løbet af 4 år, Lasse, og havde 4 børn. Og det var en dybt tragisk historie, men meget relevant historie. Så da jeg fik mine første symptomer, så gik jeg jo totalt i panik, altså. Fordi jeg kunne bare mærke, altså de ting, som Lasse havde sagt, han kunne mærke, det var det, jeg også kunne mærke. Så den første tanke, jeg fik, det var, altså jeg havde slet ikke lyst til at leve mere. Og det var virkelig en mærkelig proces, fordi altså, jeg havde det bare sådan der, det kan jeg ikke gå igennem. Jeg kan ikke gå igennem det, som Lasse har gået igennem. Det er simpelthen det er for opslidende for mig. Men på en eller anden mærkelig måde, så kom jeg så ud på den anden side og tænkte, nej, jeg har jo så mange mennesker omkring mig, som jeg holder af, og jeg vil ikke bare sige farvel til dem nu. Det er for tidligt. Jeg har for meget inde i mig stadigvæk. For mange gode ting, som jeg gerne vil beholde. Det er den grimmeste pris, man kan få, men den er virkelig god, den her, synes jeg. TV-prisen 24, Årets Otto. Det er jo efter Otto Leisner, det er opkaldt. Altså, Danmarks største underholdningsvært. Den er jeg virkelig, virkelig glad for. Det betød meget. Altså ikke bare for mig, men også for hele vores firma og alle dem, der har været ansat. Det er jo også en hæder til dem jo. Så den er vi stolte af, det vil jeg sige. Det er sådan noget, man lige kigger på en gang imellem og tænker, ja, det var ikke helt forgæves det hele. At du fortjente den også. Ja. Det var meget godt for branchen, Kåre. Jo, men det er der også andre, der har. Ja. Jo. For mange sjove, skæve individer. Det har vi snakket om. Det tror jeg også er en af grundene til, at du fik den pris. Ja, det er nok rigtigt. Ja. Der var jeg heldigvis stadig frisk den dag. Ja, det var en rigtig god dag. Det var det. Fantastisk dag. Det var det. Nå. Hvordan har du det med ros, Kåre? Ikke så godt. Det må gerne komme en gang imellem, altså. Men ikke for meget. Ja, jeg har så fået den, fordi jeg har gjort noget for reportageprogrammerne. Det bliver kun givet til én person hver år. Så det er en meget stor hæder, vil jeg sige. Når du laver tv, så kan du ikke få større hæder. Selvfølgelig kan du få en kavling, det er heller ikke helt skidt, men altså. Jeg synes jo, inden for min branche, der er det største. Så, den er jeg glad for. Jeg synes, at historien om Lasse den var smuk, men den var også dybt sørgelig. Jeg synes godt, vi kunne godt have fortalt nogle andre nuancer også, nemlig at det faktisk er værd at leve livet, selvom du har ALS. Jeg har masser af gode dage også. Altså, jeg har dage, hvor jeg glæder mig til ting, og selvom jeg knap nok kan gå mere og skal køre i en kørestol, så får jeg noget ud af livet hver eneste dag. Du kan lige lave et billede af, at jeg sætter mig i kørestolen og gør mig klar. Ja, tak. Det kan du godt gøre. Tag, vil du med? Du noget sjovt. Vi gør noget sjovt. Kom. Det er godt. Så kom da. Jamen, han er meget dygtig. Ja, du er så dygtig, ikke også? Det er jo herligt herude. Jeg elsker at køre de her ture, og det kan jeg jo. Så jeg vil ligesom sige til andre, der kommer ind i den der angstfælde, for det er virkelig et chok at få diagnosen ALS. Der er håb. Der er håb for et bedre liv. Det er spændende, hva'? Det er vores roklub, der ligger derovre. Jeg sidder det hvide lange derovre. Der har jeg roet mange timer på vandet herude. Desværre har jeg været nødt til at melde mig ud, fordi
Ja, benene vil ikke rigtig mere. Det er virkelig, virkelig ærgerligt. Jeg elsker ro. Så det giver også godt muskler til musklerne. Altså. Der er ikke noget at gøre ved det. Kom så. Hvad skal vi så? Jeg tror, det er spændende. Ja, det er spændende. Han er helt tosset. Det at tage kørestolen og køre for eksempel ned til tennisbanen hernede, og så få en kop kaffe med en af sine venner. Det lyder ikke af meget, men altså, det er fantastisk. Og så kan man sidde dernede og hyggesnakke, og jeg kan have hunden med. Og mærke solen i ansigtet. Mærke luften, så man ikke kan gå mere. Så kan du stadig mærke, du kan stadig føle, du kan stadig se. Og det, du bruger dine sanser, det betyder rigtig, rigtig meget. Jeg elsker det der. Jeg har været heldig. Altså, på alle måder er jeg en heldig mand. Jamen, jeg har alt, det ved jeg godt, og jeg dør af det. Det ved jeg også godt. Men altså, stadigvæk, så har jeg været så privilegeret at nå at opleve alle de der ting der, som har givet mig indhold og glæde og varme. Og det kan man ikke tage fra mig. Den skøre hund. Abort. Dygtig. Ja. Nu driller han jo. Slutbold. Han bliver tosset, når vi ikke skal spille bold mere. Der er lige en hund dernede, han ikke kan fordrage. Små, det er de værste. Kom her, plads. Og stå. Jeg skal lige have fat i ham her. Og det er det, jeg håber, jeg ikke mister det her greb. Jeg holder ham lige her. Nej, Tage, du bliver her. Det må godt være der. Nej, slut. Det må godt være der. Tak. Det er bare en lille hund, den gør jo ingenting. Ja. Jeg frygter lidt, at mine hænder bliver så dårlige, at jeg ikke kan holde ham mere. Det er jo det. Det er det pokkers ved sygdommen. Der er pokkers så mange hunde, der kommer her. Og stå. Du bliver her. Bliv her. Nej. Kom her, Tage. Kom her. Her. Plads. Slut. Nu kan du tage dine billeder. Her har du dig også tilbage. Det gik meget godt. Altså, jeg laver ikke fjernsyn mere. Jeg er ikke ude mere selv. Fordi når man har alt, så bliver man meget hurtigt udtrættet. Så jeg vil slet ikke kunne tage rundt, som du gør, og sætte alle de der lysstativer op og sådan noget. Det kan ikke lade sig gøre. Du har været en god konsulent i dag. Ja. Ja, okay. Det er da sjovt at se, hvordan du går. Hvor hurtigt du er. Jeg synes, du var lidt langsom, vil jeg sige. Nej, men jeg synes, du har været meget grundig og god. Altså. Jeg håber, billederne er pæne.